Husk at like alle mine film på YouTube med min søde rare Tina, Tilda. Skal vi bare kede os rigtig meget her? Og jeg vil blive rigtig glad. Jeg keder mig allerede. Jeg er så snart træt af ham leve, ja. Hvad er det her? Det er et fængsel. Den der. Jeg tror, at vi skal give ham Leo en ordentlig lærestreg. Leo! Jeg mener, deres højhed, kom Leo. Ja, prinsesse her, Bibi. Hvad skulle det være? Prøv lige at komme her. Jeg skal fortælle dig noget meget vigtigt. Jeg skal have et kongeligt bånd på. Skat, jeg